syrlige smag af fisse ligger stadig i hans mund og bobler i varmen, og opvask fra de sidste 700 år står dækket i støv omkring ham, og der er mænd, mange mænd, rigtig mange millioner af mænd, der sidder og sveder, og de siger ord som okay, og jo det, og så sukker de, og jeg tror, og nogle gange svinger de sig op til et Nå. Og i helvede har John mødt sin far. Det er heller ikke ligesom det fedeste. De har ligesom nogle ting, de burde snakke igennem, og helvede er bare, eller helvede står lidt sted til den slags. Så de står der, John og Johns far, de står lidt der og glor. Satans til stede var, ja, siger John. Og han kigger sig rundt, det er det sgu. Så mange mænd, så mange mænd, og så ingen mulighed for at bygge en motorvej. Nu begynder ordene at komme. Det er ord som opvaskebørst og hvad nu ved. Det er ord som fortabt, forgabt, forsagt, forlist, sumpet. Han siger minder, mareridt og mindre værd. Nu råber han. Han råber ord, som kommer i en eksplosion. Det er ord som trafikprop, pres, tragedie. Han siger mand og impotens. Han siger lykkepiller og lille diller. Han siger pik, og han siger det højt. Han siger pik og panik. Han siger at Vilfort tog den med hånden, og en rejeåde smager af helvede til. 10.000 millioner af mænd sidder på deres nøgne, flade røve. Nå. Han siger, at ostepops er røvklamme. Han siger middelmådige, og et viskestykke koster en 5'er, så køb et nyt kælling. Han siger luder, han siger fuck, han siger fuck Femina, Isabella Allende, han siger espresso-kop, og han siger elskov og Ærø, han siger fuck Ærø, ja fuck Ærø, han siger fuck Æbeltoft. Nu er det nok alt med ord. Igennem helvedes stillhed sprøjter det med ord. Det er ord som mænd uden meninger, massemedier og for lidt det, for mange smagsdommer på tv, for lidt smag i tomater, lægge det, vækst det, pis og paters, piller og patent, fake paginære partiprogrammer, parcelhus. Nå, eller sådan. Han siger genudsættelse, Kingo, han siger gak, han siger gallup mig her, gallup mig langt deroppe, gak, gæt en grimasse, han siger vind, og han siger skraldespand, han siger tuden, og han siger klapbånd, han kigger rundt. Mand på mand, der måber. Nu siger han mor. Han siger hjælp, han siger hjemmebagt franskbrød, han siger mig, mor. Og det ord, han ikke kan huske at have sagt før. Han siger myretue, mammut, mælkebøtte. Han siger nej, mor, sporenstræk. Pludselig siger han sporenstræk. Og han smager på ordet sporenstræk for første gang. Og alle mænd i helvede holder kæft. Der er helt komplet, aldeles stille i helvede nu. John kigger på Johns far. Johns far kigger på John. John, siger han. Du var sgu altid en tøs.